det er helt vildt svært at vide, hvad det er, man skal være, når man bliver stor. Især i et samfund, hvor der er så mange muligheder. Nu hvor vi startede i 8. er det også noget, vi taler meget om i skolen. Det valg, man træffer, det hænger man ligesom med rigtig lang tid. Og det er svært at vælge om. Eller man kan ikke bare vælge om. Lige her for tiden begynder det at fylde ret meget. Mm. Derved fylder den her sådan, usikkerhed og smiler. Vi vidste, at vi ville lave en udstilling, der hed Håndens Arbejde. Og vi vidste, at den her udstilling den skulle handle om Arbejdermuseets DNA, arbejderne og håndens arbejde. Men vi vidste også, at undervisningen måske skulle noget andet. Hvad er det egentlig, der motiverer den anden? En, man synes, man er meget ens med, der måske motiverer sig noget helt andet, eller motiverer sig det samme, men egentlig ud fra et andet udgangspunkt. Så vores undervisningsforløb og udstilling i dag er en mulighed for jer for at få det her refleksionsrum, hvor I kan gå i dialog med hinanden og diskutere de her ting, som jo er noget, I alle sammen står i. Vil vi gerne have, at eleverne begynder at tale sammen og forstå hinanden, i stedet for kun at spejle sig i voksne, der allerede har truffet valgene. Jeg har valgt at følge interesser, fordi jeg vil bare lige gøre noget, som jeg gerne vil. Jeg vil også kende mit mål. Jeg kender måske ikke præcis, hvad... Det er til den lærer, der tænker, at han eller hun godt kunne bruge et supplement ind i indsatsen uddannelse og job. Jeg har lyst til at vælge den her udstilling til, fordi jeg kan se, at den kan noget. Den er tænkt til mine elever. Den er tænkt til, at de skal være aktive. I håndens arbejde, der har det været sådan helt oplagt, at selvfølgelig så skal hoved og hænder gå sammen, og derfor så skal selve udstillingen også være noget, hvor man kan gøre noget. Men undervisningsmæssigt, der har det også været vigtigt for os, at man starter med at gøre noget, og så reflekterer man, og så diskuterer man. Altså, det er vigtigt for mig som lærer at vide, at jeg har gjort i hvert fald alt, hvad jeg kan, for at min klasse og mine elever føler sig så godt rustet til at komme ud af folkeskolen og ud i det samfund, som de skal begå sig i. Man klæder dem i virkeligheden på til at blive små borgere. Jeg synes, det fedeste ved at være her, det er meget sådan det samme med, at vi selv har fået lov at gøre alle tingene, og ikke bare sådan få det forklaret. Jeg synes faktisk, det er meget fedt. Det er noget andet end fagfaglig læring lige i det her forløb, at det handler lidt mere om elevernes egne værdier og kompetencer. At blive klædt på som ung. Nogle forældre kan jo godt synes måske, at de ved, at der er det rigtige. Og der tror jeg bare, det er vigtigt, at vi også hjælper eleverne til, at de selv kan tage det valg og føler sig klædt på til det. Jeg synes, at efter vi har været herinde, har jeg fået meget større viden om, hvordan man vælger, og vi har haft det sjovt, hvilket har vist mig, hvad jeg synes er vigtigt for mig, og hvad jeg skal gå efter, når jeg skal uddanne mig. Og det er egentlig sådan helt grundlæggende, vores tænkning her på museet, at undervisningsafdelingen altid sidder med i udviklingen af udstillingerne, sådan så vi laver nogle vedkommende udstillinger for dem, der kommer og skal bruge dem.